Jeg er daglig leder af Børnehuset Humlen. Og det indbefatter jo, at jeg breder mig ud over rigtig mange ting. Men den vigtigste funktion er jo at tage hånd om den pædagogiske udvikling i huset. Fra jord til bord og genbrugstanken er i høj grad en del af den miljøbevidste pædagogik i Børnehuset Humlen. Og her er der bestemt ikke noget med at bruge og smide væk. Jeg vil gerne trække det i retning af, at man lærer, at man kan bruge det hele. Det har noget med rigtig mange ting at gøre. Det har også noget med kreativitet at gøre, kan man sige. Fordi man skal bruge sin fantasi, når man skal bruge tingene på en anden måde, end det de måske lige er tænkt til. Kombinationen fantasi og genbrug har i Humlen frembragt et væld af prægtige kunstværker. Og så tænkte jeg, at på den store plade derude, der kunne vi lave en professor og en robot, eller et eller andet, der ligner det lidt, ud af alle de skræmme ting, vi har. Skulle vi prøve det? Altså for mig at se, så er kreativitet ikke at rydde alle hylder i Pandue Hobby eller et andet smart sted. Kreativitet er, når man finder et eller andet, og man kan se nogle muligheder, og man kan sætte noget sammen med et eller andet, og alligevel få det til at blive til noget. Det vi har her, det er, kan man sige, det udendørs fjernlager af alt, hvad vi har af mærkelige genbrugsting. Vi både klunser og samler simpelthen af værste skuffe. Det er jo endeløst, hvad vi har af mærkelige ting. Mm. Og de er guld, altså alt sammen. Der er ikke noget, der kan undværes. Der er mange ting, man kan bruge. Der er mange ting. Ja, når man laver kunst, kan alt, hvad der normalt vil havne på genbrugspladsen, bruges. Eller næsten alt. Ja, man kan bruge sådan noget skrald til tyggegummi og sådan noget. For eksempel, man kan ikke bruge æbleskrove. Jamen, det er jo bare med at finde sjælen i det. Alting har sin egen sjæl. Og når man finder den, og den får det rigtige udtryk, så bliver det helt andet fantastisk. Så kan man bygge mange forskellige ting med det og sådan noget. Så kan man selv bestemme, hvad man vil bygge. Man kan bruge det til mange forskellige ting. Jamen, alting er så forskelligt og så unikt, så er der jo ikke noget, der er flottere og mere rigtigt end noget andet. Altså, alt er unikt i sig selv. Så der er jo ikke nogen indbyrdes konkurrence med, hvem har lavet den flotteste snemand. Hvis nu man forestiller sig, at de har siddet og lavet et eller andet sådan mere stereotypt, så kan man sige, at nogle er lidt heldigere med en saks end andre. Men det konkurrenceelement opstår jo aldrig, for alle laver noget helt specielt. Som hals. Jeg vil meget gerne opnå, at alle børnene, der går her, får et rigt børneliv, hvor de får lov til at være børn, og hvor de får lov til at lære igennem alle de legeprocesser og læringsprocesser, der ligger lige uden for døren. Sidegevinsten på den lange bane, det kunne være, har man lov at håbe, at der kommer nogle børn, der har nogle holdninger til moral og etik omkring miljø, som de bærer med sig. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, bare 16.